Hej selv sammen og velkommen til den her video. I den her video tager vi en smut forbi København, for vi skal nemlig ind i parken og se landskamp. Det er en landskamp mellem Danmark og Portugal, så det er en rimelig fed kamp, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg har fået billetter af min storebror. Vi har ventet på det i rimelig lang tid, så det bliver fedt endelig at komme ind og se den. Vi tager derhen nu, hele familien, men det er kun mig og min storebror, der skal ind og se selve kampen. Og ja, jeg opdaterer bare, når vi er på færgen. Ses. Okay, så mig og min far, vi spiller simpelthen lige på sange, så har vi gjort det her. Det her er min far, så det her det er mig, det er min. Skriv lige i kommentaren, hvem jeg tror, der har vundet. Hvem er tættest på grisen i midten. Okay, så status er simpelthen, at vi lige sidder i den her reception her. Vi skal lige hen og se på, når min mor og far gerne vil se lidt på. Ses. Vi er simpelthen kommet ned på hotellet igen. Vi har lige været ude i byen og fundet noget. Og der går også cirka et kvarter 20 minutters tid, så skal vi hen mod parken af. Så det vil jeg egentlig også bare lige sige, så ses. Så vi skulle komme ind her. Vi ser den op over. Parken er i gang. Go!
altså kommet hjem fra København af. Vi er tilbage i Aarhus. Det var en kæmpe fornøjelse at være inde og se den her kamp. Tusind tak til min storebror for at give mig de her billetter. Og ja, det har været en stor oplevelse også at se Ronaldo. Han er jo ved at være lidt gammel efterhånden, så jeg ved faktisk ikke, om jeg har så meget andet at sige end ja, tusind tak fordi I så med. Vi ses i næste video.